Hej og velkommen tilbage til FIFA Kammerat med Liverpool, episode 4 i sæson 2. I dag har vi en rigtig vigtig kamp mod Arsenal. Vi skal nok kigge på, at FIA spiller måske, at klubben måske ikke skal. Spiller måske skal forlade klubben. Og så videre. Spillet valgte at reset min formation, jeg havde lavet. Så jeg har lige taget en 4-2-3 ind bred. Og så har jeg sat spillerne ind, jeg tror, der vil fungere bedst. Og så ender jeg inde på det, der hedder nu om... Nummer de spiller med, man kan se, at Sarabia spiller på 16 nu, Christian Eriksen med 21, Bruma med nummer 7, og så videre, så videre, så videre. Thiago Courtois er selvfølgelig med nummer 1, det skal en målmand være, og så videre, og så kan vi også selvfølgelig også gå ind og se, her. Injury list. Og jeg så gerne se, 3 måneder tilbage til der at Garea tilbage. Det er lang tid, så derfor vil du også kommentarer følge eller mærke til, at du skal kigge på en rigtig ung spiller her, Nanth AK, mener han kommer fra Holland af, spiller i Chelsea. En ung forspiller, man sagtens skulle bruge som en erstatning, hvis du er. Vi har ham her. Så jeg tænkte på at spørge Chelsea, hvad de vil have for ham. Toby har vi selvfølgelig også ikke. Vi kan prøve lidt. Marquinhos her ved jeg ikke rigtig omkring mere backtrap. Vi kan prøve at spørge, om de ikke vil låne ham bare for en halv sæson. Det tror jeg også godt, vi kunne bruge ham til. Bare en halv sæson for Bartra. Det tror jeg så ikke, der er noget at gøre med. Angola, nej, så skal finde den anden spiller her, hvor blev han af? Der, Jovetic, fra den skrev, jeg skulle se på. Han er 85 år rated. Lad os så se, hvad vi har for ham. Jeg tror ikke, jeg har penge til, at jeg skal købe ham, men nu må vi se. Og så er selvfølgelig Tony her, Valhanna, som vi så formentlig lagt på til klubben. Så der vil jeg også skulle ind og se, hvad kamp vi har arbejdet med i den episode her. Kamp mod... Arsenal, så er vi mod Everton, så slutter transfervinduet selvfølgelig, og så har vi en af Calcio One-kamp imod Nottingham Forest, som formentlig bliver næste episode. Så lad os gå ind og spille kampen imod, hvad siger de nu? Pressekonference, det var lige godt grov. Vi siger motiveret holdet. Så lad os gå ind og spille formentlig en sidste kamp indtil videre i sæsonen, eller anden kamp i sæsonen også, imod Arsenal, så vi ikke får 3 vigtige point med fra Anfield af. Hvis vi er på hjemmebane, så lad os se. Det burde være muligt. From Norwich, Alan McAnally. It's a goal for Norwich City. It's been scored by Wesley Houlihan. Der er åbenbart frispark her. Jeg ved ikke, hvad der skete her. Jeg tror måske, at der jeg kunne forestille mig, der var hånden på bolden i det tilfælde der. Men det er lidt lige meget, når der er, at Arsenal alligevel er så giftige på kontraangrebet lige nu. Oj, de sætter din forspil, så er vi ind med Kolo Touré her. Så skal vi ind med endnu en takling her, og den er for en... Jacko kører simpelthen hele vejen ned hjemme i forsvaret. Jeg kan simpelthen ikke nå at gøre noget der. Hold nu fest, mand. 1-0 til Arsenal. Det er ikke særlig godt, det der. Det er lidt skidt, det der, må jeg ærlig indrømme. Og en der er, at Arsenals forsvar er virkelig svært at skære igennem, så er måske en bold op til Suárez her. Ui, det er rigtig tæt på det der, at Luis Suárez står åbenbart hoved på for en anden spiller af, så jeg ser, vi har bolden ind her til Suárez, så får vi ikke ordentligt lov til det der. Gønne uanset bolden her, så skal vi trykke på bolden af det. Igen. Et godt skudforsøg på mål der, at Gønne uanset dog med hans svage ben, så min øjne så er det færdigt der, hvis den ikke ligger helt ind. Sådan er, altså hvis der er spilleren på med sin svage ben, og den bare er nogenlunde tæt på rammen, så er det godkendt for min side af. Altså jeg skal ikke, at Christian Eriksen her, og så vi har lagt bolden, har der ikke rigtig nogen inde i feltet ordentligt, eller inde i boksen. Det var jeg ikke lige så tilfreds med, nej. Så vi igen er op til Christian Eriksen her. Det ved jeg ikke, hvorfor han valgte at gøre det der med bolden, men fair nok. Spiller med Bøjelsen her. Bøjelsen får også at skubbe ham. Bolden er rigtig godt, det der. Og det her bliver første halvleg flottet af. 1-0 til, til Liverpool. Til Arsenal. Efter en fantastisk kontraangreb sat i gang af dem. Så lad os se, hvad anden halvleg ikke bringer på. Det burde være muligt at vinde den her kamp. Det er også holdt det. Det er overlegen, vil jeg mene. Det skal det være, men de spiller, vi har købt ind, og de penge, vi har brugt, sådan noget, så ja. Lad os se. Vi skal overlægge et højt pres på Arsenal. Det er ikke så godt, så lad os sætte den på angrebsmentalitet, og så lad os komme op, og så prøve at
få et mål og se ind forbi her. Det tænker jeg rigtig godt, det der Montoya der. Så skal vi have et hurtigt kontraangreb sat i gang. Det tænker jeg rigtig godt, det der Christian Eriksen her. Tager fuldstændig Ramsey på sengen her. Til ingen kommer... Nej, det er Wilshere godt nok, men her. Og jeg tror, det er Ramsey. Det er igen Arsenal virkelig presset i deres passningsspil endnu, da vi er så mange hernede. Det er... Der er ikke godt nok mail endnu af Arsenal, må jeg sige. Kom igen. Vi skal med en ordentlig tackling her. Okay, jeg må så ikke lige skulle spille, der er fedt. Så vi skal få med her. Så har der fordel til dem. Vi skal have skudt Ramsey og bolden anden side. Langskud kan godt kunne blive rigtig farlig her. Vi skal også hukke med her nu. Det der, det er virkelig farligt det der. Og hvis vi lige har sagt, eller ikke sagt, men lagt lidt et lidt bedre tryk på den der, så er den også gået ind der. Det er jeg helt sikker omkring. Og vi Suarez her op. Ja, de kører to mands opdækning på vores spillere. Jeg har set langskud af Suarez her, den går lige ind i hænderne på Bekovic. En skam. Det tænker jeg lige godt, det der en Kololo her, og det bliver en etag, eller vores, ja, vores første tabte kamp i Premier League, sæson 2. Rigtig, rigtig skuffende. Et fantastisk kørt sted der, Edin Dzeko, og fantastisk sat ind, det skal han have, og bare sindssygt roligt spil af mig. Et sted ikke godt nok det der. Men vi får en masse svar tilbage her. Argentina gerne har ham som manager. Rigtig, jeg kommer til at sige ja til at forlade Belgien. Så Argentina er ham som manager, og jeg tænker, at det vil jeg stadig ikke lade op til derude til at sige mig, hvorfor ikke til Argentina. Det er jo et betydeligt bedre hold. Så hvorfor ikke prøve at tage Argentina og så spille lidt med dem? Bakhtrøjt vi ikke kan have her. Toby vil gerne komme til klubben, så det er selvfølgelig ikke penge til. Okay. Tak. Vi har venner lige med Toby så. Jovetic vil de ikke have til join klubben, og klubben her vil selvfølgelig have et hvad så der omkring Burnley? Nej. Det var noget omkring Company. Det er også simpelthen. Og klubben er selvfølgelig træt af det, at det ikke lige gik, som vi skulle gøre. Og jeg kun var enig med klubben, og klubbens ejer i der, at det der, det var simpelthen, det var forudspillet, og sådan noget må aldrig nogensinde ske. Og jeg vil selvfølgelig gøre min bedste for at prøve at holde klubben op på en steam, hvor der vi kan vinde. Og Nantes AK vil de selvfølgelig ikke have skidt om vores klub, men et låntilbud tror jeg godt kan lade sig gøre. Smut ind. Short loan, det burde altså være muligt. Kom så. Det vil du godt lade mig gøre jo, hos Moreno. Moreno. Så lad os se. No rejected. Pres for mange sager til at opsætte sig i Miller-kampen. Så vil jeg sige det her. De vil ikke, fordi de ikke vil låne ham ud til rivalklubben. Hvilket jo også er fuldt ud forståeligt på rigtig mange punkter. Og vi nærmer også som har transferindet match rescheduled. Kamp mod Newcastle er blevet flyttet en dag længere væk. Hvilket formentlig er okay. Nu må vi se. Så ja, selvfølgelig ind og sætte vores hold her. Hold da fast, der er nogle skadespillere der. Eller det. Vi har selvfølgelig mulighed for at se her. Messi, 95 år rated. Fantastisk. Aguero, 88. Lamella. Jeg har lige hurtigt set holdet her, og så vender jeg stærkt tilbage, når jeg har fået sat det argentinske landshold klar til, til kamp. Så er landsholdtruppen udtaget. Målmanden er ikke skiftet noget rundt i. Forsvarsmæssigt er sådan set, det er ikke nogen spillere, der er kommet ud af lande her. Jeg har puttet Salvio ind. Jeg har puttet Carlos Tevez ind. Det er basic de to spillere, der er kommet ind på holdet. Jeg vil selvfølgelig gerne udtage Gareth, men han har simpelthen skadet sig. Det er måske lidt dumt at putte ham ind i truppen eller vælte. Det er selvfølgelig et spørgsmål. Hvor gammel ham er? 23. Hvor gammel ham er? 26. Ham er 24, det er godt nok nogle spillere, de har. Hvad vi sagde med Mascherano? Ah, han bolder, hvis jeg ikke. Han er en brik for os. 30 år for ham her. Spørgsmålet er, vi gør det her. Så prøver vi at håbe på det, at Greg kan nå at klare 8 uger. Det burde være nok, vil jeg mene.
Så lad os se, Elspilleren er klar til at spille. Der er en hurtig udskiftning på holdet, og så lad os gå ind og spille kampen mod Serumski på holdet. Vi bruger ikke Sosu. Hvor er det? Nu er det. Åh, oh, der forkert gap der. Den er. Der en kan spille. Har vi virkelig ikke nogen, der kan spille andre steder? Min kommer sådan godt nok dårligt nok, men de har holdt en lille pause på spillet af. Lad os bruge Kovacic i stedet for Fredrik Ruin i den kamp her. Lad os putte Sosu ind, eller Suso. Jeg ved ikke, hvordan det er hans navn. Lad os putte ham ind, og så lad os gå ind og spille kampen imod Newcastle, og det her, det skal være 3 studerede point, altså tror jeg ikke, at nu er dem managerholdet er så glad for mere, så lad os håbe på at, en god sejr. Så jeg også arbejde lidt med bolden, jeg kunne ikke ordentligt tage den ned, kunne vi se her. Vi skal passe på Lima, han og Benteke, også for den sags skyld. Benteke prøver på langskud, der har holdt der fast et skud, der kommer fra Benteke af der. Og fantastisk redde det der Thiago Courtois her. Selv når sætter Eriksen prøver på et langskud derudfra, og så er der med det ben af Benteke. Selvom man ser det, og fedt at se. Jeg ser der. Det er igen Benteke, der ender at vise dig, at han lige han stadig er her, og han husker mig godt, da jeg var i for, jeg var manager for Belgien af. Der er ikke overhovedet det der. Jeg ved ikke, hvem det var. Jeg tror, det var Kolo 3, for at skulle være ærlig. En bold igennem op til Suarez, som lige har sat foden lidt forkert på, og det bliver ikke godt nok der, så gik op til Montoya i stedet for her. En bold lagt videre her ned til Sosu, som skal lagt bold ind til Suarez her, og det... Nej, det rammer simpelthen spiller det der i stedet for. Det er simpelthen det er super sjovt, at vi har lagt bolden ind til Suarez her. Vi har lagt bolden tilbage herovre til, det kan vi heller ikke. Nej, vi får brummer på bolden. Det kan vi godt. Igen omvendt offside, det er det så ikke Christian Eriksen, der skulle have haft den bold der, men fair nok, det var mere en på op toppen, der skulle have haft den. Well, well. Det må spille til at arbejde med. Sådan er rigtig god bold, det der. Det er også rigtig godt, det der. Det er til gengæld rigtig godt, det der. Og så vi ind med den der Gündogan der. Nej, fantastisk redde det der igen, der smålmanden her. Heller ikke det bedste forsøg, der kommer bolden ind her. Igen ud til Gündogan her. Gündogan prøver for at få sin chance her, og igen super reddet der. Og endnu et hjørnespark her til os. Vader i dem lige nu, må jeg sige. Nej, Torre. Kom igen, Kolo Torre. Nej. Gælder om at holde Benteke her bolden, og sammen med ja, Bongler, Hår og så videre, alle de store stærke spillere, de har det ting rigtig godt taget med det der. Christian Eriksen, som måske Sosu igennem her, det får vi ikke lov til igen, nej. Det er altså en vilde forsvar, at det er virkelig noget, en skal også skal knække her, og der bliver første halvleg flot af, og 0-0, en rigtig interessant halvleg, må jeg sige. Jeg skal lige finde mig til rette i spillet igen, og så videre, mens vi snakker om at vinde 2-0, kunne jeg se der. Så jeg simpelthen kan få vundet den anden halvleg og få et mål ind. Kom så, vi kan godt få det ene mål der. Det er simpelthen ikke godt nok, hvis vi ikke kan vinde over Aston Villa. Altså, det er jo... Ikke fordi der er noget galt med Aston Villa overhovedet som hold. Det er... Men det er mere bare det hold, jeg har her. Så skal sådan en kamp her vindes, og de skal ikke... Gud i en uge går der igen. Vi har simpelthen ikke skabt nok af de chancer der, og skal vi her se, jeg virkelig ikke se, hvor der er, at fejlen ikke er i holdet endnu. Og det skulle sjældent ikke have det, og jeg bliver bange, når jeg ikke kan det. Det er normalt bare godt, at kan se, hvor der er, at hvad skal man sige, fejlen er i forholdet. Igen. Der er et andet, der ikke føles korrekt lige nu, må jeg sige. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er. Spiller der er udpositioneret sig et eller andet, jeg kan ikke, simpelthen ikke finde ud af det. Det går nok skræmmende, det her. En enkelt mål, det skal være muligt. Åh, gud, så var der offside på den her, så er der formentlig et mål der, hvis var det. Selvfølgelig er det... Thiago Courtois skulle ikke gå den ud, og det skulle ikke. Det skal han kunne.
med det pristag, han har fået på sig, så, så skulle Thiago Cota godt gå allermest ud. Kom så, Bruma. Kom så, Bruma. Ah, kom igen, Bruma. Så spørgsmålet nu er 5 minutters tillægstid. Rigtig bold deroppe til Christian Eriksen her. Hvis vi indlægger her ind til Christian Eriksen. Op til Suárez igen. For ikke udnokket. Oj, igen på stolpen. Det er jo simpelthen for sindssygt, der er de der, det ikke går ind der. Det er jo så meget. Åh, det er frustrerende der. Og nu skulle det ikke gå under, hvis de scorer, så slår jeg en eller anden ged eller sådan noget. Så som vi ikke kan nu. Sidste angreb her. Så er nu Christian Eriksen. Shine and bright. Kom så, en mand. Nej, han beviser det, Luis Suárez. Det er jo simpelthen... I nu overgår det der, det er skuffende på alle tænkelige måder af det her. Sådan er det her simpelthen bare ikke ske. SMS målmand var sindssyg i den kamp. Vi blev ved med at bombardere ham ned, han blev bare ved med at holde på. Og, det skal deres målmand have kado til. Det har jeg virkelig ikke set komme. Jeg er imponeret. Wow. Men lad os transfer den dag her. Lad os se, om vi kan få et par bud ind på nogle af spillere, vi har. Så Silver Players. Jeg skal lige se, hvad jeg har sat vores sejr her. Jeg ser her. Status transferliste. Og der. Det er... Jo. Det er okay. De spillere, der er sat på transfermarkedet. Det er nogle spillere, vi ikke rigtig har brug for. Så lad os se her. Burde godt kunne et eller andet her nu komme sig. Og Tori Dahl har gået til Manchester United for 35,5 millioner. Interessant. Vi har et bud på en spiller, kan jeg se. Tror jeg i hvert fald. Er det ikke? Mark Andre Ter Stegen. Nej, ham skal vi lige ved det kasse. Det er lidt lige meget. Wolfsburg var... Eller... Wolfsburg, eller man synes, han er sit navn. Kig efter ham. Vi vil gerne sige til det låntilbud der på IBA. Jeg synes, det er Anders navn, det ved jeg ikke lige. 4 timer tilbage nu er transfer med markedet. Der bliver virkelig brugt nogle af penge. 112 millioner nu er vi oppe på. Ikke de vilde transfer, der er været der endnu. Ud af en top 3, vi kan se der selvfølgelig. Lad os se, Marcellus får ikke lov til at få Pissex, det ved jeg ikke til, fra Dortmund af. Blackburn for Robert Green fra, tror det er QPR. Lad os se. Åh, Esmoen og Kursi simpelthen ja til. Hold nu fast, mand. Falcao går til FC Bayern. Jeg håber virkelig ikke, jeg møder dem. 200 og nogle millioner lagt på. Det er godt nok 200 millioner euro brugt. Det er mange penge. Vores lille Fabio her er ikke rigtig kommet videre. Så ja, vi venter på, at vi er 16, så jeg kan trække ham til klubben. Men lad os se her. Pelosi her fra USA, okay. Vil gerne ind og tage en kamp for os. Der er selvfølgelig nogle job der. Var altså ligesom de forsikrer sig, hvis der er fyret for Liverpool. Hvordan vi ikke gør det godt nok lige nu, så er vi måske kunne tage den job. Men ja, jeg håber, at I alle sammen kunne lide den episode her. Næste episode tager vi på Nothing First. Og så har vi et par... international landsholdskamp, friendly, og så har vi også en kamp imod Manchester United. Og første Champions League-kamp også, så glæder jeg til næste episode. Masser af kamp bliver spillet, men ikke så meget highlight for dem her. Det bliver jeg bare sige, simulerede kampe, men ja, tre rigtig spændende kampe og en gruppestat. Det synes jeg lige skal gå med til med her. Og se om vi er... Andre liga, så skal vi se her. Australien har vi ikke Champions League op i toppen, så kan vi ikke få Champions League. Danmark, England, Frankrig, Germany. Gør jeg noget forkert her? Tror jeg, jeg gør. Holland, Norge. Portugal, Rusland, Saudi-Arabien, Skotland, Spanien. Op så, Sverige, United States, Argentina. Det er så ikke der, hvor så gør det. Det er ikke kalender, nej. Hvor pokker er, at man gør det. Hvor man kan gå ind og se det, det kan jeg godt nok ikke lige huske. Tabel. Det er der endnu, gør det selvfølgelig, ja. Champions League. Her har vi Champions League. Der er hurtigt gået igennem.
de grupper, der er, og så vil jeg ende episoden herfra. Første gruppe, gruppe A, har vi selvfølgelig FC Bayern, Mercedes, CSKA, KM Moskva og et andet russisk hold, tror jeg. Gruppe B har vi Juventus, Zenit, FC Schalke og FC Basel. Min interessante gruppe. Gruppe C har vi Real Madrid, FC Porto, PSV, Eindhoven og KRC Genk. Så har vi gruppe D har vi Manchester City, Borussia Dortmund, Galatasaray, SK og Dynamo Moskva. Virkelig en interessant gruppe, det der. Galatasaray skal godt gå ind og gøre en underdog der. Gruppe E har vi PSG, Napoli, Sevilla og Ajax Amsterdam. Jo jo. Gruppe F har vi Spurs, Benfica, St. Etienne og Standard Lidt. Jeg kan ikke huske, hvad navnet er. Gruppe G, hold nu fast. Gruppe af FC København er der, kan vi se. Om igen, FC Barcelona, Chelsea, Bayer Leverkusen 04 og FC København. Wow. Lad os se. Jeg tror, at Barcelona går ud af den gruppe, der er Chelsea. Lad os se. Gruppe H her har vi Liverpool. Det er os. Jeg er Atletico Madrid. Og vi har Inter Milan og Celtic. Hold nu fast en gruppe, vi skal spille i. Atletico Madrid og Inter Milan, det bliver æder med en hård kamp. Så ja. Tror I, at vi går videre fra gruppespillet af, når vi trods alt har Inter Milan og Atletico Madrid? Det er to sindssyge, skarpe og stærke hold. Som virkelig kan riste os ned. Men jeg håber, at jeg så en episode. Hvis der er en episode for 5 likes, så kommer næste episode op i dag. Hvis ikke, så måske i morgen. Eller ikke, måske, men så kommer der om morgenen, der lå her. Så jeg har om ikke andet. Vi ses snart igen.